45 år gammel, bor i Sæby, født og opvokset her, med en afstikker til Nørresundby. Men det her det er mit hjem. Jeg bor her sammen med Bettina, Lærke og Tobias på 16 og 18. Søn af Birte og Mogens. Boede 200 meter den vej i mit barndomshjem. Gik i børnehave her, 50 meter den vej. Gik på Sæby Sydskolen herude, som er måske 300 meter. Sæby Nord den vej. Svigerforældrene bor herovre. Svigerinde og svoger bor nede på Solsbæksvej. Og min bror, han bor her på samme vej. Min far og mor, de er begge to uddannede pædagoger. Min mor, hun havde børnehaveklassen på Voldstrup skole i en menneskealder, og var med til at lukke det ned. Min far og mor, de mødte hinanden på børnehjemmet Fremtidshåb inde i Frederikshavn, da de var helt unge. Far siden han endte med at være ansat ved kommunen i forskellige lederstillinger, blandt andet børnehuset Spiren og konsulent og lignende. Og min egen kone, også uddannet pædagog, og arbejder faktisk lige herovre i aktiviteten, som er 150 meter herfra. Og med alle de pædagoger omkring mig, så var der faktisk nogen i min far og mors omgangskreds, der ved på, at jeg højst sandsynligt også skulle uddannes pædagog. Men jeg vil sige, at efter en god skolegang på Sæby skole og Voldstrup skole med nogle fantastiske lærere omkring mig, altså jeg var sent til at lære at skrive og læse, men Poul Thomsen og Kirsten Thoren, de var gode ved mig, det må jeg sige, og de hjalp mig godt i gang. Kommer i lære som maskinarbejder op ved Roblon. Finder ud af, at man kan tage HF på aftenskole samtidig med det. Og jeg husker egentlig tilbage på en utrolig god tid i mit liv, hvor man lærte at have en god omgangskreds, og der var et hyggeligt og trygt miljø at færdes i. Senere vælger jeg jo så at flytte til Nørresundby sammen med min kone Bettina for at læse til civilingeniør på Aalborg Universitet. Er så heldig at ramme nogle forskellige steder, hvor man investerer i folk, så har jeg også en diplomlederuddannelse, inden jeg slutter af med at tage en MBA igen på Aalborg Universitet. Og det er egentlig, jeg synes på mange måder, det er det, der indkapsler det uddannelsessystem, vi har her. Og vi må for alt i verden ikke tro, at en erhvervsfaglig uddannelse, det er en plan B. Det kan lige så vel være en plan A, som det kan være hvad som helst andet. Så det har i hvert fald tjent mig, og jeg har aldrig fortrudt, at jeg kom i lære og fik svendebrev. Starter egentlig mit første lederjob i Aalborg Lufthavn, hvor jeg har noget, der minder om en driftlederstilling. Og det er en fantastisk tid. Aalborg Lufthavn er på vej op. Vi er i en blomstrende periode. Vi har nogle fantastiske mennesker, der mødes om at få ting til at lykkes. Og der er en masse erfaring her, som jeg får med mig. Blandt andet oplever jeg tageblæser af en bygning en aften, hvor vi skal evakuere folk. Jeg oplever håndtering af klager og lignende. I det hele taget finder jeg ud af, at det at arbejde med mennesker, det er faktisk ikke så tosset endda. Så kommer jeg videre derfra til Telenor, og det er nu her, jeg sådan rigtig begynder at arbejde med, man kan sige, forandringsledelse og forandring af organisationer. Telenor er et svært sted, da jeg kommer der. Man har lige sparet æbleskiverne væk til julefrokosten, og det hele det ser faktisk rigtig, rigtig træls ud. Jeg bliver ansat til et projekt, hvor vi skal finde ud af, hvordan vender vi bøtten. Og det er en spændende tur, fordi vi går op med nogle ting, som man har sparet. Men det vi skal, det er reelt set at lave forretningen om. Altså vi skal finde ud af, hvad der ikke hører til med det formål, at blive mere effektive og mere relevante for de kunder, som Telenor har. Og det lykkes vi faktisk med i den der periode. Vi lykkes faktisk så godt, at medarbejderne bliver glade, sygefravær falder, kunderne begynder også at synes det faktisk er et fedt sted at være og så videre, ikke? Og det er egentlig startskuddet på, at jeg finder ud af, det synes jeg det er spændende at arbejde med sådan nogle ting. Jeg overfører det egentlig til det kommunale på den måde, at det er sådan set for mig at se, så handler det altid om det produkt, du leverer til den, der skal modtage det. De er kunder,
borgere, de er faktisk ligeglade med den proces, der går forud. De vil bare gerne have hjælpen på den måde, som hjælper dem. Og så er resten egentlig ikke så vigtig for dem. Udover Aalborg Lufthavn og Telenor Group, havde jeg også en periode hos PwC som konsulent, hvor jeg både arbejdede i det offentlige og i det private. Og det var primært virksomheder, som på en eller anden måde havde brug for hjælp til at komme videre. Det var Nets, det var HMF Group, det var A1, altså store virksomheder, som havde brug for hjælp. Og umiddelbart derefter kommer jeg så ind i en AI-startup, som blandt andet laver sundhedsplatformen til det norske sundhedsvæsen og nogle andre forskellige ting. Og nu er jeg ansat hos Nordlys og har egentlig tæt på samme rolle som den, jeg havde tilbage i 13, da jeg startede hos Telenor i tidens morgen. Jeg er med i flere bestyrelser, blandt andet Port of Aalborg, eller i daglig tale Aalborg Havn, hvor jeg sidder med som ekstern bestyrelsesmedlem. Derudover så sidder jeg også med i Dansk Atletikforbunds bestyrelse, hvor jeg sidder som næstformand. Det er egentlig 2 vidt forskellige roller, jeg løfter her i Aalborg Havn. Der bærer jeg rollen i forhold til forretningsmæssig udvikling, digitalisering og IT. I Dansk Atletikforbund kommer jeg jo fra en barndom med atletikken og trænererfaring, men er egentlig blevet taget ind, fordi vi på bagkanten af en turbulent periode i Dansk Atletikforbund, der har man brug for at få ro på og få tingene vendt og komme i gang med at arbejde sammen igen og finde fælles løsninger. Og jeg er da utrolig stolt over at kan sige, at vi er i en situation nu, hvor at for første gang i 8 år, der oplever Dansk Atletikforbund faktisk medlemsfremgang. Og for Port of Aalborgs vedkommende, der har jeg været heldig at komme med på et hold, hvor der har været nogle rigtig dygtige folk. Og man kan jo bare sige, at regnskaberne, de taler for sig selv. Og der kan man bare se sådan en Christian Thulesen Dahl-profil i spidsen af det her. Det er jo en anden type virksomhed nu, end for bare år tilbage. Og det er jo det der med, når man får sat det rigtige hold, jamen så sker der fantastiske ting. I 2009 kom Bettina og jeg retur til Sæby, fordi den opvækst, vi har haft her i foreningsmæssigt. Bettina har gået til gymnastik, jeg har gået til atletik, roning, teater og mange andre ting. Ikke? Den opvækst synes vi egentlig også, at vores børn skulle have. Og den tryghed, der er i nærmiljøet. Og jeg synes egentlig, det er noget af det, der kendetegner vores kommune. Ikke kun Sæby, også Frederikshavn og Skagen, Strandby, Jerup eller Østervrå for den sags skyld, Ravnshøj, Gærum. Det er det der foreningsliv, vi har her. Og jeg tror faktisk, tiden den er rigtig nu til, at vi, der bor i Frederikshavn, vi begynder at tale Skagen op. Og dem, der bor i Skagen, de begynder at tale Sæby op. Og os, der bor i Sæby, vi begynder at tale Frederikshavn op. Og vi begynder at være stolte af det opland, vi har i den her kommune. For der er et kæmpe potentiale, der har båret frem af det foreningsliv. Og det sammenhold og virkelyst, som vi har her. Og det er jo det, vi flyttede tilbage til i tidens morgen. Det skulle vores børn også opleve. Den energi, som jeg oplever, der er i vores foreningsliv, i hele kommunen, oplever jeg egentlig også fra erhvervslivet. Der er sådan en lyst til at lykkes. Der er sådan en lyst til at få ting til at være helt anderledes, end det er nu. Og det er den energi, det er den bølge, jeg har sådan lyst til at stille mig op på og tage med ind på borgmesterkontoret, hvis jeg får muligheden for det. Fordi der er ingen tvivl om i mit sind, vi sidder på et kæmpe potentiale, og jeg er ret sikker på, får vi sat os rigtigt, så kan det faktisk gå hen og blive ret fantastisk de næste år at bo i vores kommune. Ikke at der er noget galt med at bo her nu, men det kan faktisk blive endnu bedre.